Mærkelige, sjove og sindssyge øjeblikke i dansk YouTube. Du ser så sød ud, når du sover. Nå. Så skal I kraftedeme lidt, jer små numsehuller. Klokken er 7. Oh my god, mor. Kom så op! Ja, det ansigt havde jeg også haft. Prøv at tænke på, hvordan Morten er gået fra det her content til det her. Jeg står lige nu et tilfældigt sted i Danmark. Og lige om lidt, så bliver mit liv det rene kaos. Fordi om lidt, så tænder jeg den her GPS-tracker, som viser, hvor jeg er. Og den allerførste, der finder mig, får 15.000 kroner. Ja, det er lidt vildt, hva'? Hvad laver du? Må jeg ikke invitere Alex ud? Nej! Ud med dig! Jeg er altså ikke bare en lille bitte chance for det. Nej! Ud! Ud! Ved du, hvem drengen på videoen var? Det er rigtigt. Det er Former Joe. Hold nu kæft, ingen gider at lytte til dig, lad mig tale. Vidste du, at denne video faktisk har tæt på 50 millioner visninger? No, who gives a fuck? Her er et sindssygt klip fra Nicki Topgaard. Nej! Nej! Nu stopper du fandme! Stå nu stille for helvede! Hvad fanden? Okay. Hvor er du henne? Hey, nu er det fandme nok! Nu beder du selv om det! Så kan du fandme lære det! Lorteflue! Wow, Nicki kan bare et eller andet med den redigering. Nå, her er et mærkeligt klip igen. Ej, hvor er det dejligt. Er den overhovedet inde? Hvad? Altså, jeg kan ikke... Ja, den er inde. Prøv lige igen så, ikke? Shit, Ja. dag, altså... Du kan sige, ej, hvor er det dejligt. Ej, jeg kan slet ikke. Ej, hvor er det dejligt. Det var sådan mest akavet, det her. Det er mest akavet, det her. Vi boller altså ikke nu. Der har lige været nogen at kigge på, og de tror vi er bollet. Så det var akavet. Super. Super. Hold kæft, hvor var det mærkeligt. Næste. Kom nu ind, altså. Hvorfor skal vi op til halv til koldt? Jeg vil ikke have det. Lad nu være, vi skal ikke have det varmt. Jo, vi skal have det varmt. Nej, vi skal have det koldt. Er vi gået koldt bad? Vi skal have det koldt. Okay. Lad mig lige komme herover, jeg skal lige have sæben. Det skal gå herover. Satan. Skal du have noget? Ja. Ikke den der. Det er til mænd.
Jeg skulle da også en Nå, mand. men er jeg en mand? Ja, nogle gange er du. Du bare gå ud. Du kan ikke bare tage alt vandet. Der er ikke plads her. Det kan lige godt være. Du fylder alt for meget. Nej, ikke sådan ment. Altså, du er ikke... Du er jo ikke... Det var mig.